han kommer kørende her hen over droppet, eller over hoppet, og han kommer ned ad trappen lige om et øjeblik, så kan vi hylde ham som venner. Et flot kør. Sådan. Og vi har en vinder, og det er nummer 17. Det var i tiden i 41-32. Det er faktisk en flot kørt. Thomas han har kørt de her to omgange med 17,33 km i tiden. Det er flot for. Vi har andenpladsen på vej ind nu her, og jeg så ikke lige, hvad nummer det var, så jeg ved ikke, om der var andre, vi så, men det var ikke meget. Så kommer han ud over droppet her. Det er nummer 26, og det er Kasper. Flot, Kasper. Og så kommer nummer 30 her, så bliver nummer 3. Sådan. Flot. Så den samlede placering, det er altså Thomas på førstepladsen, Kasper på andenpladsen og Johnny på tredjepladsen. Tillykke til jer. Og tillykke med førstepladsen til Silvi. Der er kamp om 3. og 5. pladsen. Det ser spændende ud, det her. Pas på, ja, det kommer stærkt. Og hvem bliver nummer 4? Det gør nummer 28, tror jeg. Ja. Opvisning på højre plan. Sådan. Flot kørt. Nu er det jo sådan, at det var faktisk sådan, at nummer 29 her, manden på vaghjulet, han vandt faktisk den dyst her. Så nu kan I jo lige joke lidt om det.
Så altså, lykke med det nummer lige til. Her I godt køre, Per. Og Carsten fra AG. Og nummer 16, så er jeg nok modfaren. Nu har vi Jens Ole, han er på vej i mål nu her, kan jeg se herfra. Godt så, Jens Ole. Du tager lige hoppet. Godt, det er fint tid. Det kan være, at det går bedre med en hardtail end guldbestand, som var Jens Ole. Det kan være, at vi lige skal snakke lidt om det. Og det var Jens Ole fra Fia. Nu kommer der
to mere. Det ser ud som om, at det er fra Sund Cykelmotion. Og det er Arne og Max. Det var godt, der var tre der fra Max, for ellers havde han da vildt kørt ud til. Kom så, Max. Du kan nå det endnu. Skal du tage ham? Jeg tror, Arne, han kommer bagfra. Du kan nå det endnu. Kom så, kom så, kom så, kom så. Vi skal tænke lidt sjov her. Ja, det har godt kørt. Så var lige ved at opse, det var ikke godt, ikke så godt. Det lyder som om, det har været hårdt for den gamle mand. Hallo. Arne, hvordan er det lige at blive overhældt lige før målfejl? Hvor flot kører der, det er ikke så. Og se, der tager du den sidste vandbeholdning her. Vi er gået op for mig, og vi har fået den første penge igennem målet nu her. Og det var ikke tid.
har, hvor jeg gerne lige har med på højtaler her. Det lyder lidt interessant. Jeg må lige høre, hvad synes I om banen herude i dag? Det er også ret nødt derude, men det lyder som om, jeg hygger jer. Ja, jeg tror, den er gammel før, den er helt stort, som den er hver gang. Og det er Ole Voldmann, han kommer i fin tid ned over trappen. Åh, oh, hvad var det, når du er ved at være trappen, mand? Thank you.
den lokale rytter Jesper. Den rytter ser over målstregen. Og så har vi nummer 40, der kommer i fin stil ud over trappen. Flot. Velkommen til Ivan. Så er der flere. Nu har der været mod en gang, har du ikke det her? Og nu tror jeg, at vi får besøg af BF. Yeah! Thank you.
har nummer 19, der kommer her, og det er rutinen i pølsen. Lad os alle sammen give ham en hånd. Jamen, nu har vi jo hørt den sidste mand over målstregen, og jeg synes, at vi lige så godt kan få lavet noget præmieoverrækkelse. Så lige om ganske få minutter, så bliver der lige udråbt en vinder, og en anden plads og en tredje plads. God skifte, kan det lige hjælpe.